Goddag og glædelig jul! Så er der juleaften. I aften er det juleaften. Der er længe til. Og hvad må vi kan finde på? Vi skal åbne Pokémon-pakker og lave en giveaway. Og det er ligesom de andre. Der er nogle forskellige sleeves her. Yeah. Og en enkelt pakke af noget spændende. Hvis nogen vil have, selvfølgelig. Ja. Jeg har lovet Krillefar nu, hvor det er juleaften i dag, så får han lov at åbne de japanske kort. Han elsker japanske kort. Jeg kan godt lide dem. Men og så tager jeg Crown Zenith. Den er du også glad for. Og den, der vinder, får så indhold af den her. Spørgsmålet er, skal vi åbne Crown Zenith den først? Ja, det synes jeg. Damerne først. Den er jo heller ikke dum, Crown Zenith. Nej, det er nemlig ikke. Man ved jo aldrig, hvad man får. Man ved aldrig, hvad man får. Husk at like og subscribe. Og husk på at være med i giveawayen. Der er Camillemor lige forklare, hvad man... Crown Zenith, er det også 4? Ja, selvfølgelig. Det er jo så, som siger. Nå ja. I skal lige skrive en kommentar hernede under videoen. Og så får I et nummer. Et nyt nummer i forhold til sidste uge. Og så trækker vi det igen på næste søndag. Med det der hjul, der spænder rundt. Så kommer der et nummer, og det er vinderen. Og det er faktisk nytårsaften. Og ved I hvad? Vi laver lige nu her en ekstra fordi juleaften giveaway. Hvor at det man får, det er en ekstra stor pakke af det her. Hvor der er lidt ekstra. Og en Funko Pop. Og det er jo så spændende at se, hvad det er for en. Ja. Og det er til den, der skriver den bedste kommentar. Skal vi gøre det? Det synes jeg. Så den der skriver den bedste kommentar, udover nummeret, der selvfølgelig I får, vinder en julegave fra Krille og Mille. Ja. Lyder det ikke godt? Så har vi det med os. Ja. Nå, lad os komme videre i teksten. Crown Zenith, Great Ball, Solrock, Trekking Shoes, det passer godt med sne og det hele. Det er den også tegnet som det sjovt. Switch, det er sgu ikke en Switch. Nej, det er ligesom dig. Starly, Cherubi, God Yungus, Riolo. Hvad en Magnezone? Ja, det skal der være noget af en pakke, jeg skal åbne herhen. En Ditto! Ja, good luck. Ja. Jeg har da heldigvis 10 kort, jeg kan gøre noget med her. Og sidst jeg åbnede den her japanske her, der blev hun så jaloux, hun gjorde. Fordi der var der det sygeste shit i. Så det håber jeg lidt på igen lige nu, kan jeg godt mærke. Gør vi det? Det er en Silver Star, det her, tror jeg. Jeg har sådan en kort her også, og den kan vi godt lide. Jo. Ja. De er... Det er nummer hvad? Du har holdt sammelfinger eller fingeren over. 3 ud af 24. Så har vi sådan en af de her små trolde her. Ja. Og det er jo sådan en der. Det er det. Jeg kan ikke huske det. Den er fed tegnet, den der. Den kunne du godt bruge, hva'? Ja, det kunne jeg. Altså også fed nok. Okay. Mm. Ja. Ja. Ja, okay. Sådan! Vi er ditto-regn i dag. Fuldstændig. Jamen, det er jo juleaften. Kan du se, hvorfor der er juleaften? Og så er den her til sidst. What? Ej, den har sgu da det der underlige. Ja, men... Ej, hvor vildt. Og så den her også. Det er fedt, det går nedenunder også. Prøv at se, hvad der er. Ja, men vi skal... Altså... Ja, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige og lige dem nu. her, de har også. Ja, men det er da for fedt, det her, vi lige har vundet. Hvem vandt så egentlig? Ja, det gjorde du. Du trak sgu da 3 gode. Ja, okay, altså, det gjorde jeg. Du trak jeg de synes 3 også, her. Jeg synes også, det er juleaften. Og Millemor, hun trak de 2 her. Jo, men... Så skulle jeg ikke have været så god ved dig, hva'? Nej, men ved du hvad, skat? Jeg synes også, fordi det er jul, ikke også, så vil jeg godt være sød ved dig. Så må du godt få dem der. Men der er der nogen, du gerne vil have, ved jeg. Ja. Og så er det jo sådan en Celestial Storm. Nej, ved du kan flot pakke den ud af pakken her. Ej, det var det også. Så har du da også lov til at være med til noget. Ja, det er godt. Her. Tak. Tag din pakke. Ja. Og glædelig jul. Tak. Jeg ved godt, jeg får ikke andre julegaver henne. Alt det hygge, jeg skulle have haft der, det røg... jeg trækker alle de gode ting der, så det bliver en trist... ja, det er godt kort. Det håber vi. Jeg håber lidt, vi kan blive ved. Og hvis I trækker nogle vilde julegavekort, så skriv det til os, ikke også? Ja, det var noget fedt. Så vi bliver ved her juleaften. Det var da sjovt at se på. Okay, det er en solvok, jeg ikke har set før. Har jeg aldrig set før, nej. En solvok. Altså, jeg ved ikke, om de kan følge med her. Leaf Herbs.
Det lyder som noget Life Herb. Det lyder som noget ryger. Et mudkip. Det er livsurter. En sherbet. Okay, nu er faktisk Nej, det var den godt nok. Okay. Ej, hvor sjovt. 2 vidt forskellige. Der er hun, der leger med ler igen nu. Der er nogen, der leger med ler. I børnehaven. En Donfant. Og en... Ja, okay. Så Stila. Ja. Men ved du hvad, jeg er godt tilfreds, og man skal jo være... Det er jo glædens dag i dag, så vi skal vi skal være tilfreds med de gaver, vi får. Det skal vi nemlig. Men jeg vil jo så ind i alle kortene jo. Du får lov til at beholde din kort, lille skat. Det er jul. Tak. Ja, det er jul, så hun får godt lov til at beholde sin kort, ikke også? Ja. Og så fordi den her den ligner sgu lidt Millemor lige nu. De er lige så forslået, så skal du også det er det. Så husk, skriv den bedste kommentar til os, så er der en julegave. Så og det er også en julegave, ja. Det er en pop, en Funko Pop. Ja. Og lidt andet. Kort. Og så husk, at der er også vores adventskonkurrence. Så der er 2 giveaways i den video her. Det er for sygt! Vi har en giveaway, som vi plejer hver søndag i advent, hvor I kan skrive og få et nummer ind, og den spinder vi så på næste søndag. Skriver I så en god kommentar til os? Jeg vil også sige, det kan også være, at vi faktisk får lov at vælge, når vi læser dem op. Nej, det gør vi ikke. Vi vælger en kommentar, vi synes, vi bedst kan lide. Ja. Og tro mig, hvis I skriver, at det er fordi Millemor, hun lugter af krudt, så vinder den, det er jeg helt sikker på. Den bedste, den sjoveste, den mest juleagtige. Lad os se, hvad I kan finde på derude. Eller et forslag. Ja. Ja, det kan også være en god kommentar. Det kan også være. Så forsøg jer lidt frem. Men den, der har den bedste kommentar, får en julegave af os. Så tak for julen her. Ja. Vi ses her om ikke ret lang tid igen til en ny der skulle gerne komme noget mere video. Eller hej. Hej. Pokémon fanger jeg.